Hej, i dag vil jeg fortælle noget om mine smykker. Det er lidt ligesom samme princip, ligesom sidste gang, som med tøj. Bare hvor det er smykker i dag. Og hej, kan jeg se bedre. Jeg vil starte med at vise mit smykkestativ bare hurtigt. Overdådigt, farver, glitter, kæder, vedhæng. Og så har jeg sådan en her æske, min kusine har lavet med kyssemunde, og hvor der står Sofie og blomster over det hele. Der er lidt smykker, den mest rene dernede. Og så har jeg den meget fine lille æske med juveler. Nej, men første ting, det er det billigste. Det er faktisk ret meget, der koster 10 kroner. Jeg har altså 10 kroner, det er nok det billigste jeg har. Med mindre man ser bort fra dem jeg har fået igen, eller lavet, eller arvet. Jeg har den her. Den kostede 10 kroner i H&M. Den har jeg vist før. Med lås og nøgle. Så har jeg... Nej, det er faktisk ikke 10 kroner, ikke det billigste. Men jeg vil alligevel vise dem til 10 kroner. Jeg har så meget af det. Jeg har fik de her 3 armbånd til 9 kroner i Marokko. Altså 3 kroner stykket. Der er ikke noget som plastikperler, det er plastik. Det er sølv. Så er der et med træperler og plastikperler, der er sådan brun og guld. Og så er der et, der er... Jeg tror det er plastik. Med sådan, det ligner lidt irret kobber, altså når kobber bliver grønt. Så jeg vil ikke vise jer det jeg har fået, men jeg vil godt vise jer det jeg har lavet, fordi den er jeg ret stolt af, selvom den tit går i stykker. Jeg lavede også engang en anden pigehalskæde, som jeg faktisk er rigtig ked af det over, at den blev taget, efter jeg tabte den på jorden for 2-3 måneder siden. Ja, det var bare, jeg havde lavet sådan en pigestegn i sløjt ud af træ, og så havde jeg sat den i en pink tråd, og den passede godt til hippie look. Men den her har jeg lavet selv også. Ja, masser af farver og perler, farver, og så var der læder. Jeg fik inspiration fra den i en bog, det var så bare meget længere, så jeg lavede den lidt kortere. Men det er en masse små plastikperler, og så fandt jeg alle de træperler jeg kunne i min perleæske. Og så hver gang der havde været nogle perler, efterfulgt af nogle små sorte plastikperler, så satte jeg en strimmel læder. Og så endte det op i den største perle, som er sådan en stor træperle her. Ja, den er ret flot og farverig. Så de andre billige ting jeg har, dem har jeg også vist før. Dem her. Undskyld, at det er sådan, at jeg skal sidde og pille det hele ned. Dem her fra H&M, jeg viste i min første video. Det er bare rigtig dårligt, de ryger meget hurtigt af. Jeg ved godt, de kun koster 10 kroner stykket, men den sølv, der røg cirklen af, hvor der stod love. Så jeg satte det på med sådan en lille stoltrådagtig ting. Nu kan den ikke rykke sig. Det kan godt være, jeg har fortalt det her før. Så er der så hesten på guldalskæden. Den skulle jeg også sætte på med noget stoltråd, fordi den heller ikke gad. Den faldt også af, sammen med en sommerfugl, som nok ligger på Sejrø nu, fordi jeg tabte der. Ja, men de er ret fine alligevel. Og andre billige ting. Nok det aller billigste, hvis man ser bort fra det jeg har fået. Det her armbånd, der har kostet mindre end 10 kroner. Det har kostet måske 5 kroner, fordi det var for den der lykkepose der på glitter. Ja, som man sætter på sådan her. Okay, det tog noget tid. Faktisk næsten 5 minutter. Så nu vil jeg gå videre til et nyt emne, og det er minder. Dem her
meget fine, som jeg ikke går med i skole eller ude, fordi de er så fine, så jeg må ikke tabe dem. Den her, jeg kan ikke huske, hvad den er lavet af, men det er sådan en slags ædelsten, jeg har fået af min morfars søster, da jeg var helt lille. Den er rigtig flot. Og så en anden, som jeg har fået af min dagplejemor dengang i dagpleje. Det er et ægte sølvhjert. Nu smykker passer bare bedre til mig. Så yndlings, og jeg kan lide alle mine smykker, ligesom alt mit tøj, men nu vil jeg ikke vise det alt sammen. Så jeg kan lige vise, hvordan jeg delte det op. Her har vi fletarmbåndene. Her har vi de sådan tynde armbånd. Her har vi armbånd med vedhæng. Her har vi sådan uger, men dem går jeg ikke med, fordi det ene, det kan jeg ikke få til at du, og det andet, det er så rimelig gammeldags. Det fik jeg af min far, da jeg var 9 år. Han vil rigtig gerne have, at jeg går med det. Her har vi sådan armbånd med runde perler. Her har vi korte halskæder, som jeg lige har taget af. Og her foran har vi lange halskæder, som jeg også lige har taget af. Så er vi nået til undskyld, hvis I kan høre min far, han står med mig. Men yndlings, jeg kan rigtig godt lide den her, jeg købte i Italien, og mærket, jeg ved ikke om den hedder Pinky butikken, tror jeg ikke den gjorde, kostede den 16 kroner med en masse vedhæng her. Det kan godt være, at jeg har vist den før. Der er den læderkæde her. Og så kan jeg også rigtig godt lide det her armbånd fra H&M. Det har jeg i hvert fald vist før, med en masse vedhæng på. Og en magnet i luften. Så det er nok mine 2 yndlingssmykker. Nu går jeg ind. Jeg laver jeg på nettet. Er du shopping? Nej. Det kan godt være, I hører, kan I se. Ja, men vi er kommet til nyeste fund. Det er dem her. De er de nyeste. Og dem gider jeg ikke tælle mere om nu, for det har jeg allerede vist. Den kan og så Garn ældste. Der vinder de her prisen igen. De fine smykker. Dem har jeg haft siden jeg var 0 til 3 år gammel. Ja. Og afhængig af at købe helt klart vedhæng. Nu kan jeg lige vise alle mine ting i vedhæng. Den har I set. Den har I ikke set. Det er fra Matas. Sådan en armbånd. Man kan også bruge det som halskæde. Det ser bare ikke så godt ud. Men der er en masse vedhæng på. Der er masser af de her perler. Så er der hjerter, roser, fugle. Ja. Og det vikler man, nu ved jeg ikke gør det nu, vikler man flere gange rundt om håndledet. Så har man et armbånd, der er cirka så tykt her. Ja. Og har jeg mere med vedhæng? Har jeg helt sikkert. Eller måske har jeg ikke. Nej, jeg har ikke. Jo.
Det her, det har jeg også set før i sidste video på H&M. Jeg glemte bare at tilføje, at der også var sådan en kvast på her. Så det dyreste, der vinder de her den tredje pris. Alt det andet der, jeg tror det dyreste som det andet i mit ur, men det har jeg købt selv. Jeg tror de ligger på dem der kostede penge for mig 10-20 kroner. Det er jo helt vildt. Jeg køber ikke rigtig dyre smykker som Panduro. Hedder det? Panduro? Det der hvor man sætter charms på selv, eller går ned i sådan dyre smykkeforretninger. Jeg køber bare i sådan nogle butikker som H&M og New Yorker og Bilka og sådan noget. Altså, sådan har jeg det med det meste. Hellere mange ting, der måske går hurtige stykker, end en dyr ting, som holder længere. Det er kun sjældent, jeg gør det. Ja, sådan har jeg det. Dem her, de må være rigtig dyre, men jeg ved det jo ikke, fordi jeg kender ikke prisen. Det er ikke mig, der har købt dem. Men jeg vil nok gå med dem, når jeg er mere ansvar for sådan noget her. Sammen med den der pighalskæde, jeg fortalte om, det tabte jeg også sådan en armbånd med små perler, sådan lilla og grønne perler. Det var jeg også ret glad for. Men jeg savner nok mest min pighalskæde, fordi jeg havde lavet den selv. Det var alt om mine smykker. Der er stadig nogle andre tilbage her, men dem viser jeg senere hen. Jeg bruger dem jo nok på et eller andet tidspunkt i en video. Mit outfit for i dag. Jeg har min røde Ray-Ban solbriller. Sidste gang havde jeg min blå. Det er fint. Så har jeg den skjorte, jeg talte om i forrige video, hvor jeg har klippet ærmerne af. Det er min fars gamle skjorte, og den der rødstribede en, der klippede jeg bunden af, fordi den var lidt for lang. Da jeg satte det der sorte bælte i detaljen fra Viola, så har jeg det blev ikke særlig godt. Bukser for Fransa, de er ret stramme og går ned hertil. Det kan man ikke bare smøre mig, hvis man vil. Ja, de er fra Fransa og købte i butikken Solo, og så Concept bagved. Og jeg henter lige de sko, jeg havde på i dag. Dem her, dem har jeg også set. De er på H&M, og så havde jeg fået dem her på i går, den vil jeg bare ikke have på i dag. Nogle røde, nogle fra mærket Kult. Røde sneaker. Med hvidt udboring i uld, men det ligner uld. Størrelse 39. Det er ret sejt. Det var det hele for i dag. Vi ses nok på søndag, hvor jeg kommer hjem fra min mormor i Snekkersnien i Nordsjælland. Hej hej! Hej hej!